Hallo, vi skal lige se på, hvordan vi laver rundede hjørner på et billede i Photoshop, som vi vil skyde til noget webhalløj for eksempel. Først skal vi vælge et rigtigt værktøj, og et rigtig godt værktøj til det her, det er det, der ligger herover, som hedder Rounded Rectangle Tool. Hvis vi sætter det til, at det skal bare tegne en helt almindelig vektorsti, og så herover kan vi styre, hvad for en radius det skal have, og så kan vi tegne det ud direkte. Hvis radiusen er lidt for stor, så er der ikke mulighed for ligesom at lave det om on the fly herover, så kan jeg lige gå over i oversigtspanelet, også kaldet History, og lige fortryde tilbage, og så sige, om okay, det var lidt for meget det her, jeg skruer lige lidt ned til så mange pixels her, så kan man se, hvor meget runding det her får. Så jamen, det her, det var jeg egentlig ret tilfreds med, så jeg vil gerne have, at det kommer til at se sådan her ud. Så skal jeg så have det her tilføjet til billedet, og så skåret alt det udenom væk. Det gør jeg ved at gå over i layerspanelet og klikke på maske. Maske nummer 1, der kommer en pixelmaske, og vi har jo noget vektorgrafik her, så det hænger ikke så godt sammen, så jeg klikker lige en gang mere, så vektormasken kommer frem. Men jeg gider ikke rigtig have vektormasken, jeg vil gerne have, at det hele bliver tilføjet billedet, så det bliver permanent ændring, jeg får fat i her. Så jeg bruger lige den her, der sørger for, at der bliver lagt rester i min vektormaske, så jeg simpelthen skærer fotos ud væk. Så har jeg den her tomme døde maske, den lægger også lige rester i, så den bare forsvinder. Den kan også bare kylde ud. Så har jeg så det her billede, men der har en hel masse luft udenom, som jo spiller min plads, så det vil jeg ikke have. Så jeg går lige op i image her, og så bruger jeg lige trim-kommandoen, og så man lige har mulighed for at skære alt det gennemsigtige væk automatisk, så jeg ligesom skærer ind til kanten, uden jeg selv skal gøre det, og robotter kan vi godt lide. Og så har jeg så et billede her, og det vil jeg gerne have skudt ud, og så tager jeg den her Save for Web-kommando, hvor jeg så har mulighed for at vælge et eller andet format herover, jeg nu vil bruge, og det kunne være smart, hvis man nu vil have gennemsigtighed på hjørnerne og have det ud på webben, og så gemme det i PNG24, som har en ret flot anti-aliasing på hjørnerne. Og de andre gode gamle traver, GIF og PNG8, de giver lidt mere ruflede hjørner, så skal man lige tænke sig lidt om med baggrundsfarve og JPEG. Den sørger for, at der kommer en baggrundsfarve herude i kanterne, og den kan være styret af den farve, der ligger herover. Så den kan man også godt give, hvis man har en eller anden webfarve, der er lidt speciel eller aparte, så kan man jo bruge det. Men ellers kan man så holde sig til nogle af de lidt mere moderne formater. Og så kan man så skyde den ud og gemme den. Så det var sådan, man kunne lave rundede hjørner i en fart i Photoshop CS6.